Tirsdag den 9. april 1940 kl. 3.30 om morgenen blev Alsing Andersen, forsvarsminister i den socialdemokratisk radikale regering, vækket med en telefonbesked om, at en dansk torpedobåd i Storebælt havde bjerget overlevende fra en minesprængt tysk trawler. De bjergede var tyske soldater med feltmæssig udrustning, stærkt berusede og helt uvidende om, hvad de egentlig skulle der. Klokken 4 samme morgen, den 9. april, kimede telefonen i udenrigsminister Munks hjem i Øster Allé nummer 5. Det var den tyske gesandt Rente Fink, som absolut måtte tale med udenrigsministeren senest 20 minutter senere. Den tyske besættelse af Danmark var i fuld gang, men klokken 6 gav kong Christian den 10. ordre til kampens ophør. Hitlers korteste lynkrig var den mod Danmark, og den varede i 7 kvarter. Den tyske besættelse af Danmark i april 1940 satte umiddelbart grænser for den danske presses ytringsfrihed. Grænser, som i de efterfølgende år stadig blev snævrere og snævrere. Således blev der fra tysk side fremsat krav om, at den danske presse alene måtte give militære informationer, der ikke kunne skade de tyske militære interesser. Desuden skulle de danske myndigheder, som det blev formuleret, træffe egnede forholdsregler for effektivt at forhindre en antitysk propaganda på et hvert tænkeligt propagandistisk område, såsom flyveblade, brochurer, foredrag etc. Det blev derfor en vigtig side af den danske modstandskamp at give befolkningen underretning om forholdene såvel i Danmark som om krigens gang i udlandet. Vi har besættelsestidshistorikeren Niels Skyrsting i studiet for at høre lidt om modstandskampen og ikke mindst om pressen under den tyske besættelse af Danmark fra 1940 til 45. Ja, jeg står her med besættelsestidshistorikeren Niels Skyrsting, som jo også er formand for Frihedsmuseets Venner. Ja. I øvrigt bor du jo på Østerbro, og ja, du er jo kendt for at have Danmarks største samling af illegale blade, og det er just det, vi skal tale lidt om. Mm-hmm. Og jeg vil godt starte med at spørge dig, hvorfor opstod der en illegal presse under den tyske besættelse af Danmark fra 1940 til 45? Ja, der var allerede lavet en form for selvcensur i de danske aviser allerede i 30'erne, fordi Tyskland var jo en mægtig og stærk nabo, og de brød sig ikke om, hvis man gjorde nar med Adolf Hitler eller nazistpartiet osv. Men da så tyskerne invaderede Danmark, besatte Danmark den 9. april 1940, så blev der indført en yderligere censur, så alt hvad der blev skrevet i aviserne blev læst igennem af censorer først, således at man kunne sikre sig, at man ikke generede den store besættelsesmagt og ikke på nogen måde kompromitterede tyskernes bevægelser osv. Og det skabte jo selvfølgelig et behov for nogen til at få det ud, der ikke måtte komme i aviserne. Så altså den indskrænkning af ytringsfriheden, som der skete, det affødte. Og hvordan, det gjorde det, hvordan startede så? Hvordan så de første illegale tryksager blandt ud? Ja, altså det startede meget primitivt. Det startede med, at man fik fat for eksempel i nogle tyske dokumenter, og så skrev man dem af på skrivemaskinen eller i hånden, og så sendte man det til venner og bekendte, man nu havde fat i. Den første, man kender, det var, at tyskerne fik en seddel, alle de tyske soldater fik en seddel fra deres ledelse, der fortalte, hvordan danskerne var, og hvordan soldaterne skulle opføre sig, når de kom til Danmark. Og det er en meget god beskrivelse af, hvordan danskerne egentlig er, også den dag i dag. Hvordan er vi så? Ja, der står, at for eksempel danskeren er i besiddelse af bundet kløgt og snuhed, der går over i falskhed. Danskeren er økonomisk. Hans interesser drejer sig hovedsageligt om materielle livsspørgsmål. Enhver indskrænkning i hans fornødenheder føler han særlig hård. Altså indgreb i den personlige ejendom undgås så vidt muligt. Af frygt for organisation er samling forbudt, skriver de. Danskeren elsker en behagelig tilværelse. Han kan vindes gennem venlighed,
gennem små opmærksomheder og anerkendelse af hans person. Og sådan har vi så 7 karakteristikker. Og var det sådan en smørbrødsseddel på, hvordan danskerne var? Var det egentlig, tyskerne fulgte de tyske soldater? Det gjorde de, ja. Så mange erindring af de tyske soldater var, at de var venlige og flinke og høflige, gik til siden, når der kom en dame og hjalp folk med tunge ting og hjalp dem med at bære og sådan. De fulgte det rigtig godt op, og på den måde var der ikke den store negativitet over for den tyske besættelsesmagt. Det var der ikke. Men så de illegale blade, altså, ja. Det var så det første tryk her, som de tyske soldater så havde fået i dansk, nu her ja. I dansk oversættelse. Ja. Ja. Men de selve den illegale presse, hvordan så de første eksemplarer ud der? Ja, de første eksemplarer var også primitive. Det kom rigtig i gang med illegale blade, efter at tyskerne havde lavet angreb på Rusland i sommeren juni 1941. På det tidspunkt gjorde man så også det danske kommunistparti ulovligt, og lederne af partiet måtte gå under jorden. Nogle af dem blev arresteret. Og det gav der også folketingsmedlemmer? Ja. Også folketingsmedlemmer, ja. Lederne af DKP, Axel Larsen, gik under jorden, som man siger. Altså han gemte sig for myndighederne. Mens Martin Nielsen for eksempel, der også sad i Folketinget, han blev arresteret og sat i Horserød i internering. Så det første blad, der så kom, det var så fra DKP, ja. og det var et blad, der startede her i oktober 1941, der hed Politiske Månedsbreve. Og det udkom så periodisk helt frem til befrielsen i maj 1945. Det var sådan ganske primitivt i starten. Senere fik det navneforandring til Land og Folk, så det ligesom havde lidt bredere appel. Det kender vi jo også efter krigen. Ja. Det er rigtigt, ja. Så havde det lidt bredere appel end Politiske Månedsbreve. Det var nok ikke noget, der lige sådan fik folk til at tage fat i det og læse det. Og det var jo det, der var meningen med det. Det første borgerlige illegale blad, der kom, det kom så i december 1941. Og det var et blad, der hed De Frie Danske. Det er noget tyndt papir. Det er lavet på gennemslagspapir. Ja. Men det er svært duplikeret på noget meget tyndt gennemslagspapir. Så der er kun tryk på den ene side af det. De fik fremstillet ca. 200 eksemplarer af det her, som de så fordelte til... Ja. Til folk, de synes der skulle vide noget om. Og hvem stod bag De Frie Danske? De Frie Danske, det var faktisk nogle journalister, som havde direkte adgang til disse oplysninger, som ikke måtte komme i aviserne. Så de tog simpelthen dem, og så trykte dem i det her blad. Så de gerne måtte trykke i aviserne, det blev trykt så de officielle blade, og så det, der ikke måtte blive trykt, det trykte de så her, i de illegale blade. Ja. På den måde, Det var sådan, det foregik. Ja. Hvor fik man ellers informationerne fra? Ja, informationerne fik man ved at aflytte udenlandsk radio, når man taler om informationer om, hvad der skete rundt i verden. Man lyttede til svensk radio og til engelsk radio fra BBC i London. Nyhederne her i Danmark fik man jo så sådan set både fra nyhedsbyråerne, fordi der blev skrevet til dem, hvad de ikke måtte udtale sig om. Så det vil sige, så havde man sådan set nyhederne ved at læse de meddelelser. Derudover så stille og roligt byggede man et netværk op. Journalister havde jo et netværk i forvejen. Man ringede sammen. Ja. Man ringede til Jylland og for men blev de man ikke blade. Aflyttet? Sådan, Nej, generelt blev man ikke aflyttet. Nej. Det skete først senere i besættelsen, at det blev hårdere, og Gestapo kom hertil i efteråret 1943. Der blev det lidt hårdere, men der er ikke sådan eksempler på den store aflytning. Eller men man etablerer jo også en slags illegale nyhedsbyråer, altså information er jo, det senere også Dagbladet Information er jo det er kendt rigtigt, som en af det. Det kom i 1943 først rigtig op at stå, og det kom hver dag undtagen søndag og blev sendt ud til bladredaktionerne, altså både De Frie Danske og til Land og Folk og så videre, fik det nyhedsblad ud, så de kunne plukke nyheder og citere dem i deres blade. Information kom også videre til
Sverige, og dermed også videre til England og til den frie verden. Det vil sige, så kunne man høre i radioen, altså, ja, hvad de havde samlet ind, ja, for. Okay. Ja, og det vil sige, at man faktisk dagen efter en begivenhed var sket i Danmark, kunne man høre den fra London. Ja. Så hurtigt gik det. Det var imponerende. Man havde blade, der blev sendt med fly til Sverige, og med færgen og så videre. Så man sikrede sig, at der altid kom et eksemplar til Stockholm med. Og denne relativt frie kontakt til Sverige, det skyldte selvfølgelig, at Danmark vel formelt stadigvæk var havde bevaret sin selvstændighed. Tyskerne var kommet som en slags værnemagt. Vi skulle beskytte os mod de grimme englænder, ikke sandt? Ja, det er rigtigt, og så videre. Det er rigtigt, Og vi havde jo også vores eget militær til august 43. Det er korrekt, så var det også. Ja. Men jeg vil godt spørge lidt om lidt andre informationskilder. Altså, der var noget, der hedder militær efterretningsvæsen. Jeg ved ikke meget om det, men det fungerede vel også? Jo, den militære organisation i Danmark fungerede jo frem til august 43, som du siger. Og de havde jo en efterretningstjeneste, men de holdt sig helt væk fra den øvrige illegale aktivitet. Deres interesse var sådan set, at der ikke skete så meget illegalt, at der ikke blev bombet noget, man ikke lavede sabotage, som man kaldte det. Altså deres interesse var sådan set, at der var ro i Danmark, således at de stille og roligt kunne observere tyskerne, tyskernes bevægelser, både med skibe i bælterne landmæssigt bevægelser til Norge, som tyskerne også havde besat. Så det handlede for dem om egentlig, der var ro, så de kunne lave deres observationer og så sende dem videre til englænderne. Okay, så der var altså ikke nogen kontakt til den illegale presse der? Nej, de fik ingen informationer der. Hvad med politiet? Det var jo så en anden myndighed, der havde vist netværk og indsamling. Redaktøren af det illegale information, som du nævner, Børge Ause, han var sådan set også redaktør af Politibladet, et blad, som blev lavet til politifolkene om nyheder inden for politiet. Så han havde direkte forbindelse med nogen, som var villige til at give oplysninger til modstandsbevægelsen. Men det var farligt, fordi der var også politifolk, som var nazistisk indstillet, og dermed arbejdede alt for tæt sammen med tyskerne. Så det var, det var lidt farligt med politiet. Ja, det var det. Men så er der selvfølgelig et væsentligt spørgsmål, det er jo, hvor troværdige var de oplysninger, der nu kom frem i de illegale blade. De var faktisk rigtig, rigtig meget troværdige, fordi det handlede om netop at forvente befolkningsholdningen, fordi den store del af befolkningen var, som også tyskerne skrev, de var mere interesseret i deres hverdag, og der var rationering, og de kunne ikke få brændsel nok, og de kunne ikke få fødevarer nok og smør osv. Så de fleste mennesker var sådan set bare bekymret for deres materielle velstand. Mm. Om de fik de nyheder, de skulle have eller ej, det var de egentlig ikke så meget bevidste om. Så det handlede om at få svinget folkestemningen. Så dem, der ville lave modstand, de skulle have nogle flere med sig. Og der var det meget vigtigt med den illegale presse, at folk kunne læse den, få de nyheder, som var troværdige og rigtige, og som folk så kunne se, at de ikke kunne læse i aviserne. På den måde fik man større sympati, så det var rigtig vigtigt, at oplysningen var troværdige. Og nu nævnte du månedsbrev der i starten, ikke? Men det var forløberen til Land og Folk, ikke? Men hvor hyppigt udkom de illegale blade? Ja, altså i starten kom sådan lidt som politiske månedsbrev en gang om måneden. Det giver næsten sig selv. Ja. Senere blev hyppigheden større hver 14. dag, for Land og Folk. Og der var en nyhedstjeneste, som var før information, som kommunisterne lavede til deres egne lokalblade, de lavede. Ja. Og den kom så fra januar hver uge, januar 1943, hver uge ud til deres bladredaktion. Så de havde altså centralt sendt de sådan nogle informationer ud til de provinsbyer rundt omkring, det gjorde som så lavede deres lokale blade. Så lavede deres lokale blade, Så vi kan for eksempel gå til Østerbro, som var distrikt 15 i kommunisternes illegale organisation. Ja. Og der lavede man så et optryk af Land og Folk. Og man kan se her på, at dengang har man så skrevet, at der er lavet 2200 af det her nummer, nummer 60 af Land og Folk. Mm-hmm. Og der er lavet 2000 her af nummer 58 af Land og Folk. Men samtidig kom... De blev så distribueret på Østerbro? Det blev de på Østerbro,
Dels via, at de kom i breve og blev sendt til mennesker, til arbejdere, som de siger, der kunne være interesseret i at læse det. Og dels delte man dem ud på trappeopgangen, altså man løb op i toppen af en trappeopgang, og så ind i brevsprækkerne, ned ad trappen, og så væk. Det havde man mange store knægte til at dele det ud. Så det var sådan set måden af... Det var så måde. Nu kan vi lige komme lidt tilbage til distribution. Jeg vil godt lige spørge, hvor stor er det samlede oplag? Har man nogle tal for, hvor mange illegale blade samlet set bliver der trykt i løbet af besættelsestiden? Vi taler om omkring 25 millioner tryk, der er delt ud. Ja. Det er mange. Det er vildt mange, ja. Det er det. Men det er jo klart, når man begyndte at få rigtig bogtryk og kunne lave 10.000 af et år, så bliver oplagene store. Ja. Og dermed mængden voldsom, ikke? Nu nævnte du så distributionen, ikke? Nogle store knægte her på Østerbro andre steder løber op og ned af trapperne og fordelte det. Ja. Men hvordan fik... Det var jo, kunne vel ikke være alle former for distribution, men skulle vel også have nogle penge ind, vel? Ja, det er rigtigt. Ja. Men hvordan blev den jo distribueret? Jamen altså, de fleste blade blev distribueret ved, at man havde... For eksempel de landsdækkende blade som Land og Folk, og senere Frit Danmark. Frit Danmark blev jo sådan set det største illegale blad, der cirkulerede i under besættelsen. De blev trykt, ligesom Land og Folk, meget ofte på Land og Folks lokale trykkerier. Og så sad man så lokalt og puttede i kuverter og puttede frimærker på, skrev adresser og sendte afsted. Det har været et knoklearbejde at lave. Mm-hmm. Når man så for eksempel lavede et bogtrykt eksemplar, som kunne blive lavet på et trykkeri, for eksempel i Glumsø, brugte man indtil det blev taget af dansk politi, så lavede man simpelthen nogle stakke, man sendte til fortrolige folk, der havde deres fortrolighed i de forskellige byer rundt i landet. Der fik de altså simpelthen en stak, og så må de selv sidde via telefonbogen eller andre adresser, lister, og så fordele det videre lokalt. Mm-hmm. Så det var måden det. Men var det ikke lidt farligt at bruge postvæsenet? Altså, man kan jo tænke sig, at tyskerne de tog sådan lige alle brevene og sorterede op, og så kunne de jo så se, hvem det der illegale blade blev sendt til. Ja, altså dengang brugte man jo meget mere postvæsenet end i dag. Altså, der var rigtig mange blade. Så jo, det var farligt. Det var farligt, fordi når man så havde siddet og lavet sådan en stak kuverter, så skulle det jo videre til postkassen, og det var jo mistænkeligt at gå med sådan en stor stak. Så det handler om, at man fordelte det i mindre stakke, løb rundt til forskellige postkasser og putte lidt i hver postkasse, således at det ikke umiddelbart så ud som om, at det var illegalt, men almindelig post. Ja. Nogle gange skrev man også uden på kuverten, fik man bogtrykt en eller anden virksomhedsnavn eller andet, der så kamuflerede det. Så det lignede en reklametryksag for en virksomhed. Okay. Nu er vi så lige lidt inde på altså alle de her mange, nogle 20 millioner tryk, du er inde på. Det er jo ikke gratis at lave. Hvordan fik man fat i nogle midler til at finansiere det? Hvis vi taler Land og Folk for eksempel, så rundt på arbejdspladsen, der havde man så nogle partitillidsmænd, kan man kalde det, der var medlem af DKP, det kommunistiske parti. Og de solgte blandt andet sådan nogle små mærker her. De minder om frimærker. Og dem vi ser her, blev solgt for en krone per styk, som var mange penge dengang. Ja. Men mange var villige til at give penge for det, for at støtte modstandsbevægelsen, og så de også selv kunne få et eksemplar af Land og Folk i den her forbindelse, når det dukkede op. Tilsvarende lavede de andre blade også sådan nogle støttemærker. Vi har et blad, der hed De Danske Studenter, der havde lavet sådan et støttemærke her. Og så var der en anden gruppe, der hed Studenternes Efterretningstjeneste, der solgte sådan nogle mærker her til en krone per styk. En anden væsentlig indtægtskilde, det var, at man fik fat i forbudte bøger. Ja. Altså, tyskerne havde lavet nogle lister over bøger, som ikke måtte udkomme i Danmark og ikke måtte importeres til Danmark. Og der er for eksempel et eksempel her. Howard K. Smith, en amerikansk korrespondent i Berlin, han blev, da
amerikanerne blev indblandet i 2. verdenskrig, ja, i december 41, ja, sendt ud af Berlin. Og han lavede så et manuskript, der fortæller om, hvordan tyskerne opførte sig i Berlin, hvordan nazisterne undertrykte det hele. Og det manuskript fik man så fat i, eller også har man fået fat i et eksemplar af bogen, oversat den til dansk, og så har man så duplikeret et oplag af bogen her, et noget, man kalder Forlaget Friheden, i 1943. Velvalgt navn måske. Ja, og de solgte så sådan en bog her for 5 kroner. Det var mange penge. Det var mange penge, ja. Ja. Det var så en indtægtskilde simpelthen? Det var en indtægtskilde, ja. Det kostede måske i materialer 1 krone at lave sådan en bog, og så solgte man den for 1 femmer. Ja. Og så fik man faktisk på den måde finansieret nyhedsdækningen, den illegale nyhedsdækning. Okay. Og der kom også meget flottere bøger, man trykte. Også humoristiske her med vid og vers, hvor der er forskellige former for allieret humor. Der blev solgt for 2,50 kroner, står der på. En her med flotte fotografier udenpå og bogtrykt. Forlaget, ja, trods alt i 44. Allieret frontberetninger, det er nok, ja, så interessant. Ja, blev solgt for 4 kroner sted. Ja. Okay. Så det var med til at finansiere det, men senere finansierede statskassen faktisk også. Ja, det skulle jeg høre om. Kommer der nogen, ja, den vej rundt? Ja, det gjorde der. Det gjorde der senere. Det gjorde der senere, ja. Ja. Efter den 29. august, da regeringen måtte gå af, så var der mange politikere, som også begyndte at støtte modstandsbevægelsen. Både ved at skrive det illegale blade, ja, men også sørge for, at der er økonomisk kom bistand. Blandt andet til de illegale informationer fik blive betalt af den danske stat. Nå, ja, det var så fint. Ja. Så det var fornemt, ja. Ja, det var det. Men nu har vi så talt lidt om illegale blade, og vi har talt, ja, lidt om illegale bøger, men hvad, ja, med plakater? Ja, jeg har taget et par stykker med her, hvor det handler om at opildne befolkningen til at støtte modstandsbevægelsen. Hvor den første her, det er så arbejderen, der skal knuse med hammeren hagekorset her, knuse nazismen. Den anden opfordrer til sabotage. Gør du din indsats for Danmarks frihed, og så putter man sand i smøreolien hen på fabrikken. Eller man står med en hammer som ham her og knuser maskinen. Sådanne plakater og små markader og sådan noget blev delt ud og sat op rundt omkring for ligesom at få befolkningens støtte til. Men hvem står bag de der plakater? Ja, den her står kommunisterne bag. Mm. Den anden ved jeg ikke præcis, men den har været fremlagt i retten for nogle af dem, der havde klippet den op og blev fanget. Og lige præcis den her så blev fremlagt i retten. Den var sat op ude i Tostrup, står der kun. Okay. Så det var både borgerligt sindede og kommunistisk sindede unge mennesker primært, som står bag plakaterne. Ja. Den illegale presse kom således til at stå meget centralt i kampen mod tyskerne. En af de meget aktive modstandsgrupper hed 1944. Lederen var Ib Mogens Bæk Christensen med dæknavnet Knud. Knud var kunstmaler og brugte naturligt nok penslen som protest mod den tyske besættelsesmagt. Det kostede 3 måneder i Vesterfængsel. Gruppen 1944 foretog flere dristige aktioner. Således i april 1945 mod det tyske handelskammer på Nørre Vold, hvor man fjernede kartoteker og korrespondance mellem danske firmaer og den tyske besættelsesmagt. Det skulle bruges til retsopgøret efter krigen. En videre et angreb på frimurlogen på Blejdomsvej, som var Schalburgkorpsets højborg. Schalburgkorpset bestod af hjemvendte danskere, der i Frikorps Danmark frivilligt havde kæmpet sammen med tyskerne på Østfronten. Schalburgkorpset udøvede terror, stikkervirksomhed og clearingmord. Henrettelsen af 11 frihedskæmpere i august 1944 nær landevejen mellem Osted og Roskilde medførte omfattende strejkeuroligheder. Modstandsgruppen 1944 udgav også et illegalt blad kaldet 1944. Her kunne man under overskriften 24 timer strejke over hele landet læse følgende, og jeg citerer: "På den værdigste måde har Danmarks befolkning endnu en gang vist sin foragt for de tyske metoder og sin solidaritet med Frihedsfronten.
Tirsdag den 15. august, tidligt om morgenen, indledte arbejderne på B&V den arbejdsnedlæggelse, der i de følgende dage satte sit præg på hele landet. Indtil dette skrives, har der i alt været effektiv strejke i følgende byer: Aarhus, Aalborg, Nørresundby, Skive, Silkeborg, Hasle, Nakskov, Frederikshavn, Brønderslev, Skanderborg, Thisted, Nykøbing Mors, Herning, Viborg, Vejle, Hjørring, Hobro, Odense og mange mindre lokaliteter. Flere steder har arbejdsnedlæggelsen haft de følgeligste virkninger for tyskernes befæstningsarbejder. Således var alt arbejde nedlagt på Karup flyveplads i 24 timer, hvor mange hundrede mand er beskæftiget. Et så magtfuldt svar, som en 24-timers strejke er, skal sikkert nok have gjort et ikke ringe indtryk på tyskerne. Varslede folkestrejken i København ilde for tyskernes videre undertrykkelse i de besatte lande, så er en fuldt organiseret, tidsbestemt og værdigt gennemført strejke et usvigeligt sikkert tegn på, at den store eksekutionsmaskineri, hvorfra det afgørende hug skal falde på nazismens nakke, er i fineste stand parat til at fungere, når signalet lyder. Et bemærkelsesværdigt træk er, da tyskerne opdagede, at Frihedsrådet var med i strejken, opgav de et hvert forsøg på at standse den. Det blev overladt det danske politi at holde orden. Enkelte steder, blandt andet i København på Vesterbro Torv, hvor tyske soldater ville gribe ind, forhindredes dette ved henvendelse til højere tysk myndighed. Det er et af de første tilfælde, hvor tyskerne officielt har vedgået, at de ikke er i stand til at beherske en situation. Det danske politi på sin side havde let ved at holde orden, for med ganske få undtagelser var der værdig ro overalt. Citat slut. Og således medvirkede modstandsbevægelsen og den illegale presse til at svejse det våbenløse Danmark sammen til en fælles kamp mod den tyske besættelsesmagt.